Hej så YouTube. I dag der skal vi lige filme noget Minecraft. Undskyld. Det her det er bare lige for at lave noget lort, så jeg kan prøve at redigere lidt på det og noget. Jeg vil så sige, at det her er mit lille Minecraft-verden. Jeg har bygget lidt hus og et hus deroppe. Og det kan I så se der. Det bliver en lille bitte by. Ja. Der er sgu ikke så meget andet at sige. Men jo. Jeg vil prøve at bygge et lille bitte stenskur. Imens jeg springer det altså over for jer, så I ikke kan se det. Fordi jeg skal lige se, hvordan det her bandicam det dur. Så hej så. Okay, det var det ikke. Så må jeg gøre det på den gamle. Og igen, så er jeg tilbage igen. Det er det, jeg har nået at lave. Det var ikke andet end hvad det her det er. Jeg skulle ikke lave mere på det. Det var bare et lille skur til det her, som jeg kan have kister i. Så det var bare det for i dag.